Nej. Har du et problem? Og det har haft med, ved du, min kæreste, så skal. Det er jo ikke så svært at række, når du står. Det er ikke fuldstændig lige meget, vi køber bare en ny. Er det sådan, at du på loppemarkedet? Er det der? Har du fundet mig på loppemarkedet, eller var det sådan en hjemløs? Den har jeg fundet på loppemarkedet. Var det sådan en, du samlede op, sådan en hjemløs vagabond, eller sådan noget? Det tror jeg. Jeg tror mere, I ikke har noget liv siden af I ikke. Altså, du er så hård, søster. Søster! Prøv nu at lære for helvede at snakke, de klamme svin. Lad os snakke. Jeg kan da mindst sige noget andet end på samme hele tiden. Fucking det kan du sådan set ikke. Det er da sammen, de fucking blå. Nu røven de klamme så, men jeg finder dig, så står bare en fucking metalstød under røven her, så du ikke kan skide igen. Ej, det ville være dejligt. Hvor ulækkert. Der er sådan her muligt. Altså, det er noget med Oscar. Du er så hård, dig i baggrunden, det må jeg skulle sige. Det gør det ikke engang. Jeg kan stemmer overhovedet, fordi jeg ikke ved, hvem fanden det er. Nej, men det er lige meget. Han lyder som Jesper. Lyder som en Jesper? Hvem siger overhovedet, at jeg er sammen med min kæreste? Undskyld, spørg. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Det er ikke relevant. Det er så hårdt sagt, det må jeg skal sige. Du bøsse de klamme svin, mand. Du er så fucking hashbrag, der ligger ude på gaden og tigger om fucking alkohol, dit fucking alkoholiske pissvin. Så blev man lige pludselig musen med de klamme perker. Det ved jeg ikke, det tror jeg. Det tror jeg. Jeg lyder som Karen. Hvor har du kraftet med din kæft? Hold da selv, det kan hvem var det lige startet? Det var sgu ikke mig. Ej, det var nok jer alle sammen der, at Tobias det var Dit fucking fede gris, mand. Du skulle kraftigt med halvand slags, så æde sig en fucking muslim. Jeg har ædet kød i stedet for. Behold den. Sådan der. Jeg havde sgu da en forvejen. Sorry. Ja, du er så hård. Jeg skal lige spørge, hvor bor I henne? Jeg bor i det land, man kalder Danmark, hvis du har hørt om det. Det er sådan noget, du har. Det er sådan noget geografi. Jeg ved ikke, om du har geografi i skolen, men der lærer du om sådan nogle lande. Men der er også nogen, der går i skole, fordi jeg ikke har hørt. Det gør du ikke, fordi du har ikke hørt, at lære ordentligt dansk endnu. Lær et ordentligt dansk. Nej, det kan jeg godt høre, men ved du hvad, så kan du bare komme. Du er sprogmongol for helvede. Du skal ikke sidde og svine andre til, fordi du er fucking elendig til at udtale dit fucking ord, de klamme svin. Så bliver man mundlam igen, hva'? Ej, ikke. Mundlamme svin. Lå røven, de klamme perker. Han er ikke perker, så fucking luk røven med det. Røven, de klamme hasbrag. Hvem var det, du sagde det der til? Hvor lidt tid? Ej, okay, det Hvad tror snakker jeg I? ikke. Nej, mand, de klamme Måned. Ej, hvor er I dårligt til at snakke. I tør ikke engang snakke. Tør vi ikke snakke? Hvad tror du, det er, vi sidder og gør? I tør i hvert fald ikke svare på mit spørgsmål, i hvert fald. Det kunne jeg da. Okay, hvad er dit spørgsmål til det? Hvor er det, hvad jeg hedder, hvor I boede hen, og hvad Jeg bor i Rødovre, jeg hedder Kasper Nielsen. Hvad? Jeg bor i Rødovre, jeg hedder Kasper Nielsen. Skal jeg stave det for dig? Ej, det behøver du ikke, men jeg tror, du hedder Kasper Nielsen. Nielsen for helvede. Du er kraftig på sagde jeg på det flyver, eller hvad? Fucking sprogsmæsser. Gammel kælling. Vi er faktisk bare små børn. Ja, det er små børn. Det er lige meget. Nu prøv de klamme spasser. Du har noget pik, du skulle med de fucking bøs. Hvordan er I bor? Men hvis vi snakker sammen om det face to face i stedet, så... Hvad? Du
bare lave mit bit. Nej, en vaffel, hvad den siger? Det ved jeg ikke. Den siger, ja, det ved jeg ikke. Hallo? Hvad? Snart går til piger, man. Jeg kommer og knæpper dig. Du kommer bare med. Han er kraftet med kærker. Ja, jeg har lige den helt perfekte sang til dig der. Hvad? Det ved Om de bor over? Ja, jeg tænker godt. Jeg bor på Fortvej. Så kom det med, at de klamme svin. Okay, undskyld, jeg spørger. Fortæl lige, hvor ærligt, hvor gamle I er. Jeg er 18. Det er du 100% sikker på. Ja, det er jeg. Det er også rigtigt. Nå, og hvor gamle er alle jer andre, udover Tobias, for det ved jeg udmærket godt. Jeg er 16. Ja, flere. Er der ikke flere med i den her samtale? Den der sang, den er herre genial, mand. Især hvis mand han er partner. What? Ja, det er svar på. Ja, jeg vil sige det. Så er der til lidt eftervær. Så er jeg rundt til hele vejen herover. Hvad lader være, skat? Jeg behøver ikke Lad nu gøre det bare snart. Nu er på. Okay, hvis I ikke vil høre den, så hører jeg den bare selv. Fuck, man, det gjorde til den, hvad gik? Hvor er så selv? Den ligger sgu.